Hej YouTube, og i dag vil jeg prøve at gøre det på en lidt anderledes måde. Jeg er stadig lidt forkølet, nøjagtigt. Det er samme dag. Men nu har jeg så ladet være med at tage headset på, så jeg kunne høre lyden i Minecraft. Og det er så det forkerte gennem. Så der. Undskyld, hvis jeg hoster meget eller noget. Okay, og velkommen til der, hvor vi slap sidst. Jeg har alle mine ting, jeg har vandspand, jeg har... Og den er stadig lidt høj. Okay, og... Så er det inde med mange af de her ting her. Sådan der. Så skal jeg bare have en mine. I min mine. Men først lige nogle sticks. Sådan der. Pinde. Okay, sådan der. Sådan der. Nej, sådan der. Så har vi lige nogle fakler. Det er godt nok ikke mange fakler, men det er ok der. Det er nok i hvert fald, tror jeg. Og så er det forbandet i jorden. Kan vi måske lige se lidt lightness til. Okay, whatever. Ja. Jeg håber, I ser det sådan. Og så fandt vi endelig noget kul. Og det skal vi selvfølgelig også lige have. Og mere kul betyder flere fakler, og flere fakler betyder alt muligt. Og så mere mine, og mere diamond, og mere... Og i sidste ende, mere Ender Dragon til jer. Som jeg sagde, vores mission var næsten, tror jeg. Ja. Skal vi ikke sige, at det er vores mission, tror jeg. Klar Ender Dragon. Eller bare... Nej, vores mission skal heller være Bankage. Okay. Selvfølgelig skal det være klar Ender Dragon. Eller Wither Boss. Det må vi finde ud af. Sådan der. Så tager vi sgu resten senere. Kom videre nu. Det der pickaxe er snart færdig. Men når vi så bygger vores hus her, sådan et lille bitte, sådan et hyggeligt hus, så ja. Så når vi så har gjort det, så skal vi så begynde at mine lidt mere, selvfølgelig sådan ikke noget, men så skal det sådan være mere alvorligt. Så skal vi lave vores hus et andet sted, sådan. Altså det er det bare sådan lige nu, for at finde nogle materialer. Så tænker jeg sådan lige, at rejse i et andet sted. Eller har jeg en sidste idé? Vi kan også rejse direkte et andet sted hen. Det gør vi sgu YouTube, det gør vi sgu. Hvor mange af jer gider at bo i sådan et dyrereservat? Sig nu bare, at han har blivet endnu tøj. Nå, jeg skal lidt ind. Sådan der. Og ja, den var på sådan der. Så kommer der ingen monster. Jeg hørte nemlig lige en zombie sige, eller hvad så siger jeg. Og vi vil ikke have nogen zombier, når vi ikke lige har noget hus, eller vi lige er så gode. Så ja. Jeg håber, I har det bedre, eller jeg håber, det er bedre nu, når I kan høre, i det mindste høre lyden. Jeg synes, det er meget dejligt. Altså, jeg har jo hele tiden kunne høre lyden, men for jer
går altså videre. Måske skulle jeg alligevel bo her. Det er jo egentlig et stort område. Faktisk et rimelig stort område. Jeg tror, jeg godt vil bo her, men ja. Nu er det da ikke lidt pågagtigt. Hey, der ulve. Ja, så skal vi bare bruge nogle bones. Og dem får vi så først senere. Og jeg er Lukas, og vi ses i næste afsnit. Hej hej. Hej YouTube. Og velkommen til Minecraft ekspeditionen. Ekspedition. Vi kalder det ikke for ekspedition, vi kalder det for... Bare velkommen til Minecraft. Sidste gang så flyttede vi hus, så nu bor vi så her. Yay. Det er det mega. Sig noget af det. Det er ellers nogle gange, når man så laver sådan en kæmpe sandsink, og så kan du så fjerne en af dem, og så bliver det bare til sådan noget helt vildt syre og noget. Og se, hvor det er godt, jeg tog en spand. Så skal jeg bare den der sauceblok der. Så den der pickaxe der. Og pas på, det er lava, vi har på dem. Okay, og så skynder jeg til sauceblokken, sådan der. Så er der så en lille smule lava, så skal vi så lave en spand mere senere, så vi kan lave en cobblestone-maskine. Og så den cobblestone-maskine skal så... Det ved jeg ikke. Der er cobblestone. Nej, det ved jeg ikke. Vi kan også bruge til mere. Men mine ting, jeg vil gøre i dette afsnit, er at gå lige så rundt og se, om der er nogle gode steder at slå sig ned og bo et eller andet sted. Hvis der ikke er det, så går vi nok i næste episode igen. Så ja, det er nok det, vi kommer til at gøre i den her episode. Jeg kan godt lige holde op på toppen af det her bjerg, så jeg lige kan se, hvordan det hele er. Så jeg lige kan se, om det er sådan et godt område, eller om det bare er sådan noget puha. Et okay område, men jeg tænker mere, at jeg vil bo i et andet sted, hvor der er et jungleområde. Jeg ved ikke hvorfor, jeg har bare lyst til at bo i et jungleområde. Fordi at når vi nu kommer til at bo i junglen, så har jeg så tænkt mig, at vi så lige laver et træ til os selv, og så kan vi så bo op i træet i junglen. Det synes jeg ser rimelig epic ud. Men jeg kunne jo også bare plante et jungletræ her, og så skulle jeg jo også sætte i junglen, men det vil så heller ikke passe ind til temaet og det hele, så det må nok være sådan lidt fake job, eller hvad man så kalder det. Så det tror jeg ikke lige, jeg gør. Jeg går videre på vores eventyr. Eventyrtid? Okay. Og nu selv finder Jake. Hey, der er nogle grise. Og der er noget, der siger mig, at der ja. Og så er der ja. Og så kan jeg jeg synes det er lidt syrt, at der er så meget lava i den her episode. Der var nogle andre gange, hvor jeg spillede Minecraft for at skulle bruge lava helt vildt meget. Og det kunne jeg så ikke finde. Og så bare det, så lige så kan jeg så bare finde mega meget lava nu, når jeg ikke engang har en pind brug for det. Dejligt at se nogle ulve. Selvfølgelig mere lava. Og så tror jeg kommer hen i stedet lige om lidt, hvor der er mere lava igen.
forresten med at lave nogle Broforce-episoder til jer, som der godt kan lide det. Det var jeg så begyndt på, fordi det er sådan lidt, skal det skærme mindre og alt muligt. Men det bliver nok om en måneds tid måske, jeg begynder at lave et eller andet. Så det tror jeg lige bliver lige nu. Men det er det godt nok et stort sted. Jeg troede bare, det var sådan en lille øl, som sidste gang. Og så var det bare sådan, du sagde, no way. Her gider jeg godt nok ikke bruge. Au. Man gider dog bruge i sådan en lille bitte ø. Det er godt nok ikke sådan. Men jeg er YouTube. Jeg tror, jeg stopper nu. Så ja, vi ses.